Hej igen. Vi har fået vores stemmer til du. Ja, det er godt nok. Nu lægger jeg. Ja, det gør jeg ikke. Og jeg tror på Iron. Ja, jeg får Iron. Godt. Jo, vi har fået vores stemmer til du, som sagt. Ja, det går vel. Og jeg undgår lige at kigge på en. Den er galt på mig. I kill you. Jesper, hvis jeg ikke overlever. Nej, den er der. Og som sagt, jeg hedder Philip, og det udtales ikke Philip, men det er Philip. Jeg hedder Jesper. Ja. Det udtales J-E-S-P-R. Lala. Jeg har kun 2 hjerter. Det døj dog, de lede dyr. Læg. Hvor fanden er du? Ja, den dør. Stand. Nej. Satan! Det er skræmt, det her lort her. Nej. Død. Nej, den er ikke død nu. Du får lige mine ting her. Så du får dem. Nej, bare behold den. Lol, nu læg. Så er det skålespiller. Nej. Du har kun 3 sekunder. Nå. Den er fucking underlig. Nej. Den skud vand. Han død. Ja! Endelig! Vand. Vi fik ikke nogen andre på. Lort. Jo, vi gjorde. Gjorde vi? Jeg fik andre på. Ja, sådan. Det var med en hård kamp, det der. Nå, har vi ikke noget træ? Hvad bruger for noget træ? Det har vi ikke. Ej, hvor ærgerligt, man. Nå, som sagt, jo, vi lavede lige en fejl. Men hvis I ikke vil se os, så er det okay. Men I kan se lige, hvad vi vil. Axel og Peter, Alex og Emil, Spiridon, Andreas, lige hvad vi vil. Det er okay, hvis I ikke gider se os. Ikke? Men altså, vi håber bare gerne vel, fordi vi er nye på sådan noget her. Ja. Men altså, vores mål i den her video, det er at komme til nether. Altså, det er sådan færdigt, det er noget, vi har aftalt. Ja. Det har I ikke hørt. Det gjorde vi i den anden episode, hvor I ikke kunne høre os. Og videoen, de kommer så nogenlunde nu. Kun til at tage 7 minutter nogle gange. Nogle gange så kommer vi også til at tage en 10 til 11 minutter. Ja. Men det er sådan lidt, det er sådan lidt forskelligt, hvor meget tid vi har. Ja. Lige nu, der har vi ikke særlig meget tid, fordi forresten, vi kan næsten kun optage det her, når vi er sammen. Ja, fordi at, ellers så vil jeg lægge alt for meget. Ja, men Jesper, husk nu at gå på Skype på mobilen. Ja, men jeg har fundet en cave. Wow, du laver. Jeg har fundet en cave. Men det er også fordi hans computer, den er sådan pænt langsom. Og den er pænt gammel, undskyld. Den er pænt gammel, virkelig gammel. Ja. Og jeg skal snart fat i wow. Ja. Der er en cave dernede. Er der? Ja, der er en lige foran i næse. Lige i væggen. Der er min cave. Der? Ja, se. Ja, selvfølgelig. Nej, selvfølgelig ikke der, vel? Prøv at kigge der. Hvor? Nå, det er ikke over. For helvede. Nå, der. Nå, ja, der var det. Hvor bruger øjnene? Vi vil bare lige sige, at lige nu så er vi sammen. Og der er 3, der er vokset. Og vi lægger måske en video ud per uge. Ja, per uge. Men nogle gange så kan det er ikke altid vi gør det, fordi nej, altså vi skal nok skrive på en comment. Ja, der er noget her. Wow, jeg laver. Ja, lad mig på det. Lav. Ja. Okay, værsgo. Altså vi bader jo. Jeg har 2 nu. Så ja, og så får vi en til. Værsgo. Så har vi lige manglet. Nej. Men du får ikke en til. Nej, okay, jeg øver altså lige nævne. Ja. Kan man ikke have? Nej! Der! For helvede!
Lægger din computer ikke sådan pænt meget ekstra? Jo, den lægger man. Ja, den er også mega gammel. Hvor mange år er den lige med? Jeg er 4-5 år, men altså, jeg skal nok få fikset alt det der læg der. Så lige nu, der lægger jeg ikke sådan ekstremt. Men altså, Det er også fordi, det er mig, der optager. Hvis det var ham, så vi er fuldstændig gået ud. Så kunne jeg ikke gøre noget. ja, så var det bare sådan. Ja, men det her, det var så den. Hvor lang tid har videoen taget, hvor du? Altså, jeg skal nok lige tjekke det. Prøv lige at gøre sådan, jeg kan se. Vent, jeg kan bare få en mobil. Vi gik i gang sådan cirka. Halv. Hvad er det nu? Klokken halv. Ja, vi gik i gang klokken halv. Vi kom op klokken halv og startede 1 minut over eller noget. Så har vi været i gang 11 minutter. Okay, nu stopper vi. Ja. Hej. Ej, I fik hørt vores stemmer nu, og vi optager nok en lidt senere. Nej, husk at like og lægge en comment og subscribe. Ja. Farvel.